alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg hedder Louise, og jeg er 15 år gammel, og i dag der skal vi snakke lidt om guldtuben. Guldtuben, det er jo altid spændende, og jeg laver egentlig den her video for lidt at give jer sådan et indblik på, hvordan det egentlig er at være en af de vigtige mennesker til guldtuben. Det er sådan en rigtig hyggelig video for alle jer YouTube-elskere og jer, der synes, at guldtuben er mega fedt og spændende. Så jeg vil egentlig bare sidde her og snakke lidt omkring det, og hvordan det egentlig er, og vise jer mine priser og fortælle lidt om det hele. Guldtuben er jo som sagt et dansk YouTube awards show, og det er faktisk rigtig, rigtig stort. YouTube, det er jo blevet sindssygt stort, og der har allerede været 2 guldtuben shows. Jeg var så heldig at vinde begge. Guldtuben 2015, årets mest lovende, og det var jo sindssygt, og jeg var så glad, og det var helt vanvittigt at tænke på, hvor meget jeg har udviklet mig derfra. Nå, men så blev det i hvert fald guldtuben 2016, og det kan jeg huske, det var den 24. september 2016 på Bremen. Nej, på Det Kongelige Teater. Det var et mega fedt show, og jeg vil starte med sådan at sige, at det var helt vanvittigt, fordi jeg kan bare huske det der med, at jeg kommer sådan ind på den røde løber, og så er der bare de der sådan, du ved, paparazzi-lys, der bare sådan det der med sådan, der bare kommer sådan lys hen, og det er altid sådan, når man ser sådan Justin Bieber og The Kardashians og sådan noget, når de går ud fra butikker eller ud fra restauranter og sådan noget, der bare står paparazzi og venter på dem. Og det var bare vildt at gå ned i den der røde løber, og folk de råbte ens navn, og ligesom paparazzi og bare stod sådan, det var bare pressen, der bare stod og gør lige derude, prøv lige at tage, jeg kan huske, jeg fik sådan at vide, at prøv lige at stå der og tage en snap med alle dine fans og sådan noget. Det var bare sådan, holy shit, der var noget gang i den, ikke? Og det var også bare vildt, at sådan, at så meget fame ligesom kommer fra, at jeg sidder herhjemme på mit eget værelse, sådan i natbukser og bare sidder sådan og deler ud af mig, eller hvad man siger. Og jeg var så heldig også at vinde året 2016. Og det var sådan, at jeg var blevet nomineret i 3 kategorier. Det var sådan årets style, årets stjerneskud og årets collab sammen med Emilie Malou. Jeg vandt desværre ikke nogen af dem, men der var lavet sådan en helt speciel pris til mig. Eller sådan i hvert fald en helt speciel pris, der hed årets budskab, som var lavet i samarbejde med Børns Vilkår, hvor det var ikke sådan en kategori, man kunne stemme eller nominere til eller noget som helst. Jeg vidste faktisk godt, den var der, fordi den var der i sådan det der guldtuben teaser på hvilke nomineringer, der ligesom kunne kom, men det var sådan noget, folk havde glemt og sådan noget, for så var det der lige pludselig ikke, man kunne ikke stemme til det og sådan noget, så det var sådan en helt speciel pris, jeg ligesom fik, og det var så årets budskab, og det var sindssygt. Jeg kommer sådan op og siger sådan der, at jeg ikke har sko på, fordi der var et lille uheld sidste år. Jeg tog lige min høje hæl af, fordi jeg havde et uheld sidste år med trappen, men og det var fordi, at i 2015, så faldt jeg ned ad trappen, da jeg skulle op på scenen, og det er typisk mig, synes. Det er bare Louise. Så siger jeg i hvert fald det, at jeg havde et lille uheld sidste år. Jeg prøvede at være sjov, men der var faktisk ikke rigtig nogen, der grinede af det. Det var sådan lidt mig selv. Det var faktisk ikke engang derfor. Det var fordi, at mine priser var allerede ligesom overstået, og jeg vandt ikke noget. Så jeg tænkte, okay, nu skal jeg ikke gå og være bekymret med, for jeg skal op på den store scene der og sige alt muligt. Så jeg lænede mig bare tilbage og tog skoene af. Jeg havde haft brug i rigtig lang tid den dag. Og så lige pludselig så bare årets vinder. For årets budskab, Louise Madsen, og så var jeg bare sådan, jeg flyver bare op og glemmer at tage min sko på, og det var bare sådan, hvad er min undskyldning, jeg havde en lille uheld sidste år. Jeg er virkelig, virkelig glad for de her 2, og de betyder så meget, og de står hen i mit vindueskarm faktisk. Da jeg vandt, så var der rigtig mange, der skrev til mig, og det var sådan alt for alle mulige, som jeg ikke rigtig snakkede med, mødre og nogen, som jeg generelt bare ikke rigtig snakker. Det var sådan virkelig sindssygt, hvor mange der skrev til mig, jeg blev så glad, og så taknemmelig for, at folk ligesom lige følger med. Det var helt, det var bare bling, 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 bling med folk, der bare var sådan, ej, tillykke, det var verdens bedste pris, og lige til dig, og den passede så godt til dig, og sådan noget. Og jeg var bare sådan, åh, du er sød. Det var sådan virkelig sødt af det. Og det var jo rigtig dejligt, fordi at sådan det der analytik på min YouTube-kanal, så dagen efter, så var der også bare sådan, den var bare gået op sådan der i vejret, virkelig sådan der, pum! Altså med folk, der havde gået ind og tjekket mig ud bagefter, ikke? Og ligesom abonneret på mig, så det var mega fedt. Jeg kan også huske, det var der 2015 og både 2016 også. Så det var vildt nice. Jeg skal også bare glæde jer her til sommerferien, fordi at det bliver så nice. Jeg skal sådan ud til USA, og der kommer så mange fede style-videoer, og sådan, fordi jeg vil rigtig gerne sådan ligesom have min kanal til at være sådan, når man tænker på Louise Madsen, så tænker man modeikon, man tænker fashion. Det er ligesom det, jeg rigtig gerne vil.
Så ja, I skal bare virkelig glæde jer til alle mulige videoer. Jeg har så mange ting, jeg skal lave i sommerferien. Det bliver så vildt. Jeg vil bare lige have afsluttet 8. Og så har vi kraftedeme fri til at lave YouTube hver dag. Så er det bare fuldtids YouTube i sommerferien. Det bliver så fedt. Og ja, som sagt, det der med at falde, det gider jeg ikke lige igen. Jeg ved også, Albert han faldt, så ja. Men den lavede jeg så også. Jeg var det OG. Det var mig, der gjorde det først. Jeg håber virkelig meget, selvfølgelig, at jeg bliver nomineret igen i år. Det kunne være så vildt, og det kunne også være vildt sådan at vinde, fordi så havde jeg ligesom de der 3 år i træk. Kæft, det kunne være nice. Skulle jeg være ond og fortælle, hvad for en jeg virkelig håber. Det er nok over style. Men det er også fordi, jeg har så mange fashion ting, jeg gerne vil. Og der er også bare det her med, at jeg måske kan få startet mit eget tøjmærke og alt det der. Det er jo sindssygt. Jeg vil gerne lave sådan en get ready with me igen, hvor jeg ligesom snakker noget mere om det. Skal jeg allerede røbe, hvem jeg tager med? Get with! Jeg tager selvfølgelig Sille og Angelica med. Og dem kender jeg jo rigtig, rigtig godt. Mine to allerbedste veninder, som har været meget med her på kanalen. Og du kan selvfølgelig også købe billetter til dig og dine bays. Og der er link hernede til billetsal, hvor I kan købe det. Det er i Royal Arena, så det er rigtig stor. Så ja, jeg håber, I nød den her video. Jeg synes, den var lidt hyggeligt. Ja, vi ses til kulturen. Hej!